Hej, jeg hedder Jasmin. Og jeg hedder Laura. Åh, det er kylling. Med dig selv. Pandabjørn. Numsemos. Og nu skal vi se. Hvad er det? Jeg kan se, at dit nærhår. Ja, og du så en nærput. Ej, en gidsbombe. Se der. Bamse og kylling. Ej, ikke det. Ved du hvad? Hvad laver du? Nej. Hun er bare lidt baby lige. Nå. Jeg er Jasmin. Jeg synger så dårligt. Lidt af de grine. Okay, jeg keder mig altså rigtig meget. Jeg skal se TV-avisen. Ej, det er TV-avisen. Ej, det bliver det. Stop Yeah. Med store øreflipper i numsen. Ja, det er præcis. Og en hvad hedder det nu, Laura? En prut lige i rumpen. Laura, hun så en fis. Nej, hun så en fis. Hvem tror I, der er den? Ja, okay. Han skyldig i prutten. Nej, vi spøgelser. Hoax, Så styrer det, okay? Spøgelser. Kan du se, det er mening? Er jeg Jasmin? Hvad er det? Vi sjanger os selv. Ej, mit øje, det er der. Ej, mit øje, det er der. Er det? Nej, den her, den er god. Prøv at se. Okay. Far, vil du køre lidt stærkere? Ikke så stærkere. Og den her, den er rigtig god. Okay. Far, vil du børste mit hår? Helt ærligt. Vil du godt lige styre dig, okay? Jeg prøver ligesom at fortælle folk noget her. Far, vil du børste mit hår lidt stærkere? Au! Og så her. Ej, se, det er kasser. Det er kasser. Ja, det er kasser. De støderkasser. Ej, det er ligesom piger har. Altså, ikke de er nogle rigtig fede hække. Okay, sejt. Ser du min præmie i præmie? Ja, okay. Så man præmie, hun her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Jeg har ligesom hele vejen rundt på mit værelsikker. Ja, okay, så. Er du fint, om du loftet? Ja, min fine præmie. Hey. Og min fine hånd. Okay, nu skal I se noget vildt. Prøv lige at se. Åh nej. Se lige den dreng. Jeg blev forelsket. Det er spøgelser. Åh nej. Og I skal se, jeg tror, det skifter årstid. Det kan. Se, hvor fedt det er. Nu vil vi synge One Direction. Nu synger Mathias. Nu er Mathias. Ja, What's up, man? Yeah. Nej, og ved I hvad? Jeg skal sige noget til Jakob. Lille mærkelig Jakob. Okay. Hun er forelsket. Hold nu kæft! Prut. Okay, prøv her. Hvis du ser det her, så sig det til mig, okay? Hej. For nu skal jeg en regnbue. Og der. Hej. Nej, vi blev ramt af regnbue. Vi kan ikke komme ud af den. Nej. Vi spøgelser. Ej, der er faktisk Ej. Og vi tager, siger hav. Hey, jeg skal lige have mit Ja, nej, jeg skal lige. Se mit ansigt. Og siger, nu er det bare, okay, prøv at høre, må jeg lige snakke med Laura lidt alene her? Ja, farvel. Ved du, hvad vi skal have i dag? Nej. Er du sikker? Gæt dig frem.
kødsovs. Yes! Spaghetti med kødsovs. Nå. Vi er slut. Og det var det for TV-avisen. Farvel. Nå, hvordan synes du TV-avisen gik? Det gik meget fint. Ja. Det var nogle mærkelige regnbuer og kødsovs og sådan noget. Nå, hej.